og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det søndag, og vi skal ikke glemme hyggen. Vi har vinterferie, vi skal vende kalenderen. I dag er det søndag, og det er den 16. februar. Og det er bare så dejligt, fordi i dag tager vi i sommerhus. Ej, hvad jeg glæder mig, og vi er faktisk i gang med at pakke. Det blæser udenfor, og det er rigtig råkoldt, og nu er jeg rigtig glad for, at vi har lejet sommerhus med swimmingpool, indendørs swimmingpool. Fordi så er der altid noget at lave med børnene i ferien, og vi skal være væk en hel uge. Vi har sådan nogen, der passer vores hus og vores blomster imens, og vores ene hamster. Vi kan kun have det ene hamster med, ellers Eva bliver hjemme. Men som sagt er jeg rigtig glad for nu, at det er et med swimmingpool, fordi så skal børnene nok blive underholdt. Og jeg håber, der stadigvæk er vejret klar lidt op, så vi kan gå nogle lange ture langs vandet og nyde alt det natur, de har dernede i Marielyst på Falster. Jeg elsker området og elsker sommerhusene derude og dernede hedder det. Og vi plejer altid at leje et forskelligt, altså et nyt hus hver gang. Det er meget sjældent, vi kommer tilbage til det samme hus flere gange i træk. Det er altid sjovt at prøve noget nyt, så det glæder vi os rigtig meget til. Jeg skal lige prøve at vise jer her i morges. Jeg stod tidligere op end de andre, hvor jeg gik i gang med at lave toast til hele familien. Så se lige med på videoen her, eller klippet her. Hvad så, Malle? Skal du skræmme far? Nå, jeg står her, og jeg er ved at lave toast. Jeg tror snart, det er færdigt. Jeg har været lidt tidligere op end de andre i dag. Jeg vågnede kl. 8. Og Thomas er først lige stået op, så det er mig, der har stået for kaffen og morgenmaden i dag. Og jeg glæder mig så meget til, at vi skal på vinterferie. Så tror jeg altså, at de har fået nok til toast. Det er ikke så tit, jeg bruger de tallerkener fra Thomas' morfar. Det er nogen, vi har arvet for lang tid siden, men de er sådan lidt små i det, så man kan lige have dem på den her Riviera Maison-bakke. Og så kan man lige smide en toast på hver. Så det er meget praktisk. Nu tror jeg faktisk, de er færdige. Og jeg troede, jeg var smart, og tallerkenerne alle fire kunne være der, men det kan det ikke, så glider toasten rundt. Så jeg må gå to gange. Det var ikke, fordi det var smart at tage de her små tallerkener. Nå. Så er der toast. Ja, nu skal jeg forkæle dig lidt. Du forkæler altid mig. Tak, skat. Hvordan går det med forkølelsen? Skal jeg tage... Ja, jeg går ud igen. Jeg troede, alle fire kunne være der. Det var derfor, jeg brugte din morfars gamle tallerkener. Ja. Jeg tænkte, de er så små, så kan jeg gå en gang. Se, lige knæt lidt. Jamen, så bliver så... Ja, det går ikke så godt. Nå, vi skal da også på ferie. Ja, ja. Hvad siger du, Malle? Ja. Vil du have noget Panodil eller et pæn? Nej, det går skat. Det er ikke så slemt. Det skal nok gå. Det skal nok gå. Nu skal vi jo bade pool. Det kommer nu, søde skatten. Kan du sige bære? Bære. Ja. Så kommer det. Så kommer det. Må jeg lade huske børnenes vitaminpiller? Jeg har en gang med mig, jeg glemte det. Sådan. Sofia? Vil du tage vitaminpillerne? Ja. Nej, bare vitaminpillerne. Hvor er min toast? Den er her, skat. Jeg sagde, jeg ville have en halv. Ja, men hør du ikke bare sige tak, mor, hvad du sød. Ikke? Og så bare spis det, du kan, skat. Man kan ikke sådan, man kan ikke så nemt lige lave en halv toast. Kan så det. Godt skære den over? Nej, nu spiser du bare det, du kan, skat, ikke? Og så kan nu henter jeg lige noget drik til jer, og du deler vitaminpiller ud, ikke? Det ser så fint ud. Glæder jeg lige til i dag? Hva? Ja! Og skal bade i dag? Det bliver så dejligt. Må jeg fortælle, hvor du skal hen? Ja. Til Marielyst. Til Marielyst, det sommerhus. Hundene skal være med. Ja, ja. Men huset bliver passet imens vi skal. Ja. Og Eva bliver passet vores eneste hamster. Vi, eller, ja, huset og Eva bliver passet. Ja, vi tager Ella med og hundene med. Nå, så kan du bare drikke til, du er helt ikke er tørstig med. Det er fordi, de ikke rigtig havde det. Men ved I hvad? Jeg kommer til at tænke på noget. Vi skal huske. Hvad hedder det der? Ørevinger? Nej.
Det er fordi, du piller dig i øret. Armvinger. Armvinger til Sofia og badering. Og badering, ikke? Og så skal vi have lært dig at svømme. Sidste gang lærte vi jo Malle at svømme. Sidste gang, Malle. I prøvede også at lære mig at svømme der. Ja, ja, ja. Og det gør vi igen. Og måske er du klar til det. Ja, måske lærer du det nu. Det er sjovt. Men jeg er bare stadig lidt bange for at drukne. Nå, skat. Der redder jeg dig. Ja. Tundsætning. Malle lærte jo faktisk at svømme helt uden armvinger og badering sidste gang. Ja. Hvor gammel var du der? Var du 8? Det var fordi far, han hjalp. Ja, det var du var lige, du blev 9, tror jeg, ikke? Jo, det har det nok været. Og Sofia bliver 8. Jamen, det var også fordi far, han kunne nå bunden jo. Og så hjalp han med. Det kan jeg da se, også her. Ja, det var i sommerferien, ikke? Men mor, jeg var lidt om det er det samme sommerhus med svømmingpool, som jeg havde sidste gang. Nej, det er det. Vi prøver altid at vælge nogle forskellige sommerhus. Det er bare fordi, så kunne vi få min lader til min. Nå, ja, vi køber en ny lader. Nej, der er snuppet den. Ved du hvad, vi køber en? Ja. Det kan man få for, man kan få det for, hvad? 100-200 kroner. Ja. Glemte du laderen der sidste gang? Det gør far. Nå. Ja. Vi køber en ny, men jeg glæder mig så meget til at vise jer, hvor fedt et sommerhus vi skal have. Eller vi har lege. Ved I hvad? Der er legeplads. Der er trampolin. Der er spabad. Der er sauna. Der er svømningpool. Hvad savner? Det er sådan en. Ja, Malle, forklar. Når man sidder i et rum, der er mega varmt. Det gør nogen, når man har været i pool eller sådan noget. Ja. Ja, når man har været i pool og våd, så kan man gå i sådan en rigtig varm sauna. Det er så varmt. Man kan næsten ikke trække vejret derinde. Nej. Men det ved jeg ikke, hvor meget vi kommer til at bruge saunaen. Men poolen kommer vi nok til at bruge hver dag. Jeg har sauna før, men vi har aldrig rigtig brugt det. Hvorfor? Det ligner, at Milla er med, som ikke har fået. Du er da ikke ved at besøge. Du skal da ikke gøre noget på mit kamera. Hvad? Så kommer Carla og tager. Nå, jeg er så sød. Åh, tror ikke, det er, fordi I er mad? De prøver at blive rigtig gode venner med jer. Fede, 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 hva'? Fede røv. Det gør små hunde. Det gør Karl også. Ja. Det gør små hunde bare. Det er sjovt, som hende er begyndt at snorke. Hvorfor du begynder at snorke så meget? Nå, vi må ellers sætte os pænt her ved bordet at spise, ikke? Nå, så du nu så, Milla. Vi er jo helt sentimentale. Vi sidder lige og skriver fødselsdag ind i kalenderen, og jeg har helt glemt at skrive Maggie ind. Ja, men vi er ikke nået så langt i kalenderen. Hun skal så bare skrive 49. Ja, moster lever desværre ikke mere, men derfor skal hun alligevel stå i kalenderen, ikke? Og så skal vi da stadigvæk fejre. Og vi har også skrevet hunden ind. Kan du huske, hvornår hunden havde fødselsdag? Hvem har Carla ikke i oktober eller november? Jo, Carla bliver 4 år. 6. oktober, og Milla, hun bliver, hvad Thomas? Lilla. Hun bliver 2 år. 16. april, tror jeg. Er der ikke sommerferie i juli? Jeg ved ikke, hvornår jeg sommerferie starter. Der skal vi lige se på ferie, Mads. Vi er stadigvæk i gang med at føre fødselsdag. 28. september, så skriver du morfar. 75 år bliver morfar. Og så skriver du onkel Lause dagen efter, ikke? Vi er ved at skrive alle fødselsdagsdatoer ind her. Farmor bliver, hvad står der, 68 år, 6. september. Og morfar og onkel Lause i samme måned, ikke Malle? Mm. Og nu skal vi også snart pakke. Hvor mange år bliver morfar? 75 år. Det mener jeg i hvert fald. Hvad er det? Så er der, prøv at se, hvad det er farve flasken. Ej, er det det der ingefærshot, du har lavet? Det er altså helt tissegult. Ja, det er guacamole, der er. Men det er jo meget godt for kroppen at få sådan noget ingefær. Thomas går meget op i det. Og jeg sørger for at gå meget op i, vi får vitaminpiller. Så vi får fiskeolie, vi får kalkpiller, og vi får vitaminpiller. Og Thomas sørger for, at vi får ingefær og shot, selvom det ikke smager særlig godt. Men det, vi skåler. Skål. Skål i ingefær og shot. Og skål for en god ferie. Skål for en god ferie. Ja. Du smager lidt af peber, ikke? Jo, det gør det. Nå, hvordan går det med lille Ella? Det går fint. Ej, hun er så sød. Og du skal med på ferie, Ella. Ikke? Du skal med på ferie.
Hun er så sød. Min mor? Ja. Hun må vi ikke lyde på. Fordi er lige skruet på fjernsynet, så kan man ikke høre på videoen, hvad vi siger, hvad? Ja, man kan. Hvad er det, du ser? Ladybug og katten. Og du elsker den serie, men vil I bare se det, mens jeg pakker, eller vil I hjælpe mig med at pakke? Jeg vil bare gerne se det, mens jeg pakker. Jeg spiller bare. Så pakker jeg imens. Nå, vi skulle bare lige sige hej til Ella. Ella. Mor, kalder du på mig, når vi skal pakke legetøj? Ja. Du kunne selv pakke en lille taske, skat. Vi skal også have nogle spil med, ikke? Det er hyggeligt at spille med på ferie. Hvad gør hun? Hun. Nå, Ella. Hun snuser. Åh, jeg slipper ud. Hun er så cute, ikke? Hun er hurtig. Vi skal også huske at snakke lidt med Eva, ikke? Eller hun har også næsten drikket alt sit vand. Er du ved, som hun kunne lægge sit? Åh, ja. Kan jeg godt se. Så må vi lige give noget mere vand. Kan du ikke se under blå øjne? Jeg kan altså ikke se under blå øjne, Maddie. Jeg siger stadigvæk, de er sorte. Det er det. Så nu skal I få lov at se lidt fjernsyn, så pakker jeg. Så står kufferten der, og jeg skal til at pakke dem lidt. Og nu lukker jeg lige hundene ind. Der er nok at se til det, når man sådan skal en hel uge på ferie, så er der bare meget, der alligevel skal pakkes for en hel uge, ikke? Ja, der er meget, der skal pakkes for en hel uge. Åh, undskyld. Åh, Mølle og Karla faldt du. Åh, Karla, godmor til mor. Nå, hun har nok ikke slået sig, så vil hun ikke være så vild. Ej, du er så vild. Du er så vild, skat. Åh, kommer du med Bamse? Karla, kom om til mig. Så det er fordi, de vil lege. Så kom. Ej, Mila, du er så vild. Ej, du bitter mig da ikke. Må jeg se Malles Ariel. Hvor er den fin. Ja, som I nok kan se, så har Thomas taget kufferten op, og vi er faktisk i fuld gang med at pakke nu. Så, og jeg håber også, at I sidder med jeres kaffe eller te og har lidt indendørs hygge i dag. Fordi det er bare ikke værd til andet. Ja. Så jeg glæder mig til, at vi kommer derned, og hvis I skal se mere til os i dag, så skal I nok ind på vores familiekanal, eller det skal I, hvis I har lyst, og den hedder Sanneville Family. Der laver vi en video, hvor vi pakker færdigt, og vi kommer ned, og I kan se sommerhuset, hvis I hopper derind og ser. Og ellers skal I se med igen i morgen her, der laver jeg en video, som jeg gør hver dag, også i vinterferien. Så vi ses igen i morgen, og rigtig god vinterferie til alle jer, der har vinterferie. Og jer, der ikke har vinterferie, rigtig god søndag. Og tak, fordi I så med.